Stop, pas på, der kommer kage, mere kage, alt for meget kage, stop, kage. Hej og velkommen til. I dag skal vi spille noget Skyblock. Og det er den nye episode der. Det er en ny sæson. Det er den på en server, som jeg faktisk har bygget ret meget på. For jeg tænkte, nu synes jeg, vi skal starte med en del ting. Jeg har to store mobfarm automatisk. Så har vi farm, så har vi en kaktusfarm. Så skal vi lige derover. Så har vi andet, så har vi et lille sted til crab. Så har vi turnering. Og hvis jeg har lyst til at turnere, så må I meget gerne turnere til mig. Bare hedde is warp gumpe. Så kommer jeg hen, og så kommer der turneringsskilt frem. Easy peasy, det må sgu easy. Og jeg er faktisk gang med at jeg tager, okay, hvis man kan høre, jeg tager ikke farm. Det ligger fandme. Og så ellers så har vi det her. Og det er mig. Og det er vores chancested, og det er vores turneringssted. Og det er dem, det er dem, min turnerer et eller andet. Men den her kaktusfarm, den giver ret godt. I hvert fald lige nu i hvert fald. Men vi er faktisk lidt på fuck på mad. Og jeg bagved der er jeg ved at bygge en netherwart farm. Fordi det synes jeg. Det er meget, jeg synes min netherwart farm er blevet meget lille. Så den tænker jeg lige bygger færdig. Det bliver sådan en 14 minutters video. Jeg har lige lagt en chili video ud. Den har jeg selvfølgelig ikke set, hvad der er beskrevet på endnu. Men tak for kommentarerne på min blog. Det sætter jeg meget pris på. Sætter meget pris på, at jeg gider at se det. Jeg ser Nico, han er ikke inde. Det er MKP, det er min ven Nikolaj. Så hvis I ser ham, så må I meget gerne sige hej. Jeg skal nok fortælle jer, jeg skal nok finde ud af, hvad serveren hedder, men jeg skal nok også gøre, så I kan komme ind på den. Det er ikke en lukket server, det er et fri server for alle mennesker. Men Nico han har en rang, så synes der var Endermans overalt på min ø. Men jeg var træt af den gamle ø, fordi jeg tænkte, nu skal vi prøve noget nyt. Nu tager vi ind på den her server i stedet for nu er jeg nået så pisse langt ind på den server, den er pisse fed. Og det er pisse rart. Vi elsker det. Rigtig meget ud over det hele. Det er fandme rart. Men vi har to mob, jeg har to. De giver rigtig godt. Det er faktisk også den første computervideo, det er faktisk herfra. Kan jeg så faktisk fortælle. Men det var faktisk herfra, det var første gang. Jeg nogensinde lavede computervideo. Jeg magter ikke gå. Sådan der. Der er det ene mand, jeg magter det ikke. Fuck, er det nu skæmmes. Dumme mindre mand. Så jeg skal væk. Væk fra min ø. Og endermænds, de er snart smadret ind i farm. Jeg er simpelthen så træt af, at de bare render rundt og smadrer på min farm. Jeg begynder også snart at begynde meget mad. Jeg ved godt, der er meget stor begejstring for prison. Det skal nok også komme. Jeg har bare ikke lige haft lyst til det. Så jeg laver det lige de sidste par dage. Det håber det er okay med jer. Se hvis den er. Nu går du væk, din klam mindre mand. Og så hopper ned over. Nej. Se der er en mand lige her. Prøv at se, det der jeg mener med, at der er bare endermands overalt her. Lad mig slå til mig. Men det er helt sindssygt, der er bare endermænds overalt her på min ø. Det er faktisk pænt irriterende. Vi tager 15 minutter som sædvanligt. Så det bliver pisse fedt. Det er bare min lille hyggefarm. Jeg er meget tæt på døden, kan jeg se. Det er den nyeste mobfarm. Den giver rigtig godt, kan jeg godt fortælle jer. Som I kan se her, den giver rigtig godt. Jeg tænker faktisk, lige vi starter med faktisk at gå ned med det her. Det er dejligt good stuff.
hvad gør det næste her? Det er en fejl ved den her, den deroppe, den er sådan 3 blocks. Eller sådan noget. Men det var faktisk ikke det vi skulle faktisk bare lige have dem uploadet. Som I kan se, så får man rigtig meget crap af den her. Af de her 2 mob-spawnere. Vi kan lige tage noget af det med. Så vi lige kan få tømt lidt ud i den. Masser af crap kan man i hvert fald ikke sige, vi ikke har. For det har vi. Det er til gengæld også masser af. Så går vi lige til spawn. Spawn. Svært er det faktisk ikke at spawn. Bare så spawn. Så kommer vi til spawn. Det her det er så spawn. Det var den video, hvor første gang jeg lavede en. Hvis I har set den, så vil I kunne kende det. Så det er rigtig fedt. Men vi starter lige. Hvad fanden er jeg herovre? Det er det irriterende, der det vil jeg meget gerne få lavet om. Så det er prøv at se. Man skal gå om i den anden side. Spawn for at komme ind til det, hvor man sælger ting i stedet. Og på den anden side, der er jeg bare til at købe ting. Fordi det er virkelig åndssvagt. Det er virkelig faktisk virkelig irriterende. Lige få fjernet der, sådan der. Raiden har jeg så ikke tænkt mig at sælge, desværre. Jeg er sådan ved at dø af sult. Der er sgu lidt æg. Kan jeg ikke bruge til skid. Der er flere æg, jeg lige kan kaste helvede til. Det var der sgu. Så har vi en masse blaze, eller blaze powder. Det giver sgu gode penge der. Rotten flash giver selvfølgelig ikke så meget. Det er jo rotten flash for helvede. Men jeg har til gengæld meget af det. Så mangler vi faktisk kun arrows, så det er lige her. Her, flyt dig, flyt dig. Den her høne her, der er altså de høns, de står til at brænde i pisse-irriterende. Sådan der. Jeg har faktisk 6 interpearls, som jeg kan bruge til et eller andet. Det giver ikke særlig mange penge seeds, det vil jeg ikke at sælge. Jeg mener inden, det er de der personer. Jeg aner. Jeg ved virkelig ikke, hvad nogen af dem er. Ingen af dem kender jeg. Jeg kender selvfølgelig mig selv, selvfølgelig. Så tænker jeg nok, hvorfor fanden er det ikke bare går og køber noget mad? Det er fordi problemet er, at du kan ikke købe. Det er en ret trist ting. Lad os lige se, hvor mange penge vi har. Bal. Vi har... What? Jeg har 30.000. Det er selvfølgelig ikke nok til at købe noget fedt. Men lad os lige se. Hvad mangler jeg egentlig? Jeg mangler egentlig ikke så meget. Jeg ved, men lige nu der er jeg faktisk bare i shoppen for lige fuck. Det ved jeg godt, jeg kravler op og ned. Det ved jeg godt, det er dumt. Dumt, men... Ja, men jeg er blevet stoppet min far, så det er faktisk lidt irriterende. Hvad skal jeg have? Jeg mangler egentlig ikke noget, der er egentlig ikke noget, jeg har brug for her. Jeg kunne selvfølgelig godt, det ved jeg egentlig ikke. Jeg er egentlig ikke så meget at bygge lige nu på min ø. Det har jeg simpelthen ikke. Så det kan det er faktisk ret i, at det er faktisk ret frustrerende. Jeg kan selvfølgelig lige købe en stak sand, bare fordi jeg kan. Og lige nu det der træ, og jeg tager lidt 2 stacks af det. 2 stacks det der, 2 stacks det der. Det er bare lidt nemmere. Så har man lidt af hvert jo. Det er jo altid ret at have lidt af hvert jo. Skal vi lige købe sådan 4 her, bare lige til, så vi kan bruge til pynt. Det synes jeg. Jeg har købt almindelig træ, ikke? Nej. Så.
Og det havde jeg faktisk 2 stacks af. Lige meget. Vi kunne lige købe. Hvor mange penge har jeg egentlig tilbage? 7.000. Så, Diamonds Block. Man er nemlig level. Når jeg skriver i, så kan man se, at jeg har level, og min er level 92. Det er min Iceland. Min er level 92. Så det er rart. Den er ok høj level. Men der er langt op til de 1000 jo. Nogle af det er op ved de 1000 der man rent faktisk kan have, for man har en god i. Jeg skal lige se her. Vi skal lige blære os lidt nu. Nu skal vi lige blære os lidt, bare fordi vi kan. Sådan der. Det er bare for at være irriterende, så det er ren irritation. Ja, og jeg undskyld, jeg var væk, og jeg nu er herover. Der var egentlig ikke så meget, min far spurgte mig bare lige, fordi jeg skal have medisterpølser, men jeg skulle have, hvad nu, brunsovs til. Det kan man da vel altid spise. Sådan der. Sådan der, det ser pænt ud der, det kan vi godt lide. Sådan der. Så gør vi det herop. Undskyld. Hvad fanden laver den så mere? Nu er jeg selvfølgelig ikke nogen tilbage, men det går vel også nok. Nu kan jeg altså lige få videre min mobil af. Nu skal vi til at stoppe. Sætter lige de sidste blocks. Så kommer det til at blive godt. Sådan der. Gå væk. Nå, hvis du godt kunne lide denne episode, og gerne vil Sky, eller hvad det hedder, Sky, væk, gerne vil have flere Skyblogs episoder, så må I huske at give et like, så vil jeg blive meget, meget, meget glad. Ellers må I have en rigtig god dag. Hej.